Stadig flere og flere ukrainske borgere flygter til Danmark, Sverige og Norge grundet borgerkrigen. I alle tre lande er der stadig mange velkomne flygtninge, der gemmer sig i folks garager. Men vi igen opfordrer jer til at være opmærksomme på de mulige opholdssteder for de hjemløse ved jeres hjem. Det kan være garager, redskabsskure, legehuse og lignende. I alle tre lande er der stadig mange meldinger om flygtninge, der gemmer sig i folks garager. Vi vil igen opfordre jer til at være opmærksomme på de mulige opholdssteder for de hjemløse ved jeres hjem. Hvad er det gået? Flygt ikke. Tag kampen op. Thank you.
Oh. No, I just need... What, wanna have food? Yes, yes please. I can't.